Senere optællinger har vist, at Socialdemokraterne er gået 6 mandater frem, og det er sandsynligt, at de vinder ved det næste valg. Og nu til Skævinge-sagen. I går blev endnu en ung pige fundet dræbt nær Skævinge Sø. Beviserne peger på, at det kunne være en lokal beboer. Dette bekræftes over for TV2-nyhederne af politikommissær Flemming Sten Munk. Skulle være helt med den der pige. Prøv at være tæt på dig. Så er helt lige hernede. Det er mandligt, ikke? Altså, det virker som om, at det er en eller anden helt vildt syg person, der kan gøre sådan noget. Som er helt almindelig på overfladen, og så når man kommer ned, så er han bare langt ude, altså. Der er sgu nogle mennesker, der bare er syge. Ja. Yeah. Men ja, jeg tror sgu, jeg smutter. Okay. Nå, men følger lige ud, så. Hvorfor gik det så pludselig? Jeg fik nogle idéer til den stil. Har du lavet? You've got mail. Jakob Jensen, du kontaktes af politiets efterretningstjeneste, da din ven Carsten Müller er under mistanke for mordene på de 3 piger fundet i Skævinge. Denne information er strengt fortrolig, og det er derfor vigtigt, at den hemmeligholdes. PET mangler stadig det sidste bevismateriale. Derfor er det vigtigt, at du ikke går til politiet. Du er blevet udset som en vigtig brik i efterforskningen, da du er den eneste, som er tæt på Carsten. Indtil da skal du forholde dig i ro og holde øje med enhver form for mistænkelig adfærd. Er du der? Jeg lavede lige noget vigtigt, så jeg kan ikke lige skrive tilbage. Okay. Hvad lavede du? Det var ikke noget specielt. Okay.
Det kommer sikkert heller ikke meget med. Ja, jamen, jeg er nødt til at gå nu. Vi ses i morgen i skolen. Ja, det gør vi da. Ses.